Hej sammen. Nu er vi ankommet til peak. Peak finalen på Blue Horse. Og der har en lille Gitte. De har godt nok høje. Altså hun kan knap nok kigge over her. Men okay, de er nok heller glade til små fjordheste ponyer. Men ja, jeg har min seng hernede. Og jeg er klar, og jeg har fået peak. Jeg kan ikke vise mit rygbælte, men altså, jeg er så klar, og jeg er så klar. Jeg har lige fået lidt morgenmad og lidt informationer for dagen. Og nu venter vi bare på, at det dyr der skal bevæge sig lidt. Så det bliver spændende. Så har Mike lidt reddet nu. Og jeg synes faktisk, det gik rigtig godt. Det var svært, og det var hårdt, men meget lærerigt. Og en ting, jeg i hvert fald har lært, det er retning. Så lige nu har jeg retning op imod halen op, hvor vi rider rundt. Og så er det snart frokost, hvilket jeg glæder mig til, fordi at jeg er sulten. Det er hårdt, når man laver noget. Men jeg synes, Gitte klarede det godt, især i forhold til, at vi jo ikke rigtig får undervisning. Og vi bare sådan lidt, vi prøver et eller andet, så det er meget godt. Men nu er jeg på vej ind i stand. Jeg har fået ordnet alt det nu. Gitte har fået lidt mad. Lavendel, det vender jeg altid godt. Ikke lavendel. Jeg er træt.